I tusinder af år har vi levet skjult i skoven. Men nogen har opdaget, at vi er her. Og de er ude efter vores hemmelige kræfter. Isak, der er nogen ude i min lad. Hvad? Ulve? Nej, jeg mener det faktisk. Der er nogen derude. En lille pige og en gammel dame. I kan ikke have ikke være her. Vi skal nok gå. Nej, det er ikke det, jeg mener. Jeg vil gerne hjælpe jer. Hvor kommer I fra? Skov. Nej, ude i skov. Er det overhovedet lovligt at bo derude? Lov mig. Pas på Naja. Hun må ikke miste sin perle. Hvad er det, du har i nakken? De virker sygt mærkelige. Hvad hvis der er nogen efter dem? Så er de jo nok brug for hjælp. Undskyld, hvad laver I her? Vi leder efter en ældre kvinde og en ung pige. Har du set nogle mistænkelige personer? Nej. Vi vil bare gerne have lidt fred. Ja, yes, de er her. Det kan være dem, der er efter Naja og Alva. Det er ikke ulve, de jæger ved sorte mose. Det er ældre. Naja! Vi bliver nødt til at finde Naja, før de gør det. Hvor er hun? Yes! Far! Hvad nu, når perlen er væk? Hvordan kan sjælen så finde sit nye hjem? Sjælen? Den finder altid hjem. Landet er glas. Naja! Hvordan kunne du det der? I biografen 19. juli.